En hvid væske drypper fra en mor. Så vidt vides ikke, om der indgår en antydning af hor. En efternøler? Nej, der efterføler processor. Længere end vores længste ord. Speciallæge, praksisplanlægning, stabiliseringsperiode. Dette sker på vores klode. Homogeniseringen trykker og nedbryder. En pasteurisering, en kuldes forbryder. Mælkesyrekultur, calciumklorid, nitrat, skimmelkultur. Alt sammen, så den hvide væske kan opleve en løbetur. Løb, ko, løb! Et enzym, der lister. Et enzym, der går. Et enzym, vi kalder løbe. Ostemælk bliver hakket og skåret. Nu er der valle og ostekorn fra foråret. Tiden er kommet til form og pres, så alle til tider kan få en ostehaps. Salt og kulde skal der til. Ak, alt det der ikke et dyrespil. Den fortidige modermælk skal læres i lag. Som en mand på steroider, er han stærk eller er han svag? Homo sapiens homogenisering af væskens oprindelige natur. Tappespor, BMO og koens tudetur. Mælken løber som en utæt dæmning fra en ko, en ged eller et får. For. Vi får og tager, indtil vores nydelse modstår. Hvilken slags ost spiste du i går? Ak, se den gyldne væske tage form under den massive maskine. Ostekorn mast og tvunget ned i menneskenes kasser. Hvilken pine! Opstukket, æltet og fisket, Maribo, Fynbo, Gouda, cheddar. Et vildt enzym gjort tamt, lamt. Alt imens Messias langsomt glemmes og forgår. Sig mig, hvad er det, der foregår? Gedens maveguld forkastet til fordel for gensplejset kolibakterie og aske. Hytteosten, cremet og mild, opfordrede aldrig til splid, så alt den sorg og alt den smerte må komme fra de nye ostes hjerte. Gouda og cheddar har ledt os i fordav. Lad os sammen finde ned fra dette bjerg og hjemvende triumferende i dalens munding til hytteost, ostens dronning. Du har revet mavesækken fra kidets indre. Et overgreb, der har gjort naturen mindre. Du har fyldt den spæde lille vom med mælk og blod. Industrialiseret, automatiseret af maskiner, der spyder sod. Moder jord vil spalte og koagulere. Hun længes efter zymosin. Du har påtvunget bakteriekulturer. Nu vores eneste våben, poesien. Så næste gang du ser noget ærmentalet nede i dit supermarked, så overvej, hvad du støtter. Du undgår at blive osteforbryder.